Sådan. Værsgo, Ida. Jamen, jeg skal byde velkommen til det her møde, som er arrangeret af Vesterforældrenes Klimaaktion i samarbejde med Verdensmålscentret i Albertslund. Og emnet er, for hovedemnet for mødet, det er altså landbrug og klima. Og vi er rigtig glade for, at Kjeld Hansen vil komme forbi og fortælle os noget om det. Og det gør han så, jeg ved ikke, en halv time sted måske, og så debatterer vi lidt, eller nogle spørgsmål og så videre. Måske har vi en lille pause indimellem, og så er tanken, at vi sådan omkring klokken, måske klokken 9 eller deromkring, går over til sådan en lille sidste punkt på dagsordenen. Det er lidt at fortælle lidt mere om Vesterbrænders klimaaktion, og hvad vi er for nogen, og hvad vi arbejder med og sådan noget. Og jeg håber, I alle sammen gerne vil blive og også deltage under det punkt. Og bare, måske om ikke andet, så bare en nysgerrighed og høre, hvad det er, vi laver. Du skal sige, at mødet bliver optaget, sådan så at hvis man deltager online og ikke vil ses eller høres, når man siger noget, så skal man slå sit kamera fra. Ja. Det har folk hørt på mikrofonen. Ja, men jeg vil give ord til dig, Kjeld. Du kan selv fortælle lidt, hvis du vil fortælle noget om dig selv. Jeg ved, at du er landmand, og du er journalist og forfatter. Jeg har også læst nogle af dine bøger. Så værsgo. Ja tak, jeg vil helst ikke have, du står bagved mig. Det er okay. Nej, jeg sætter mig ikke. Det er du lykke det. Tak. Hvis vi snakker om landbruget, så skal vi have svine på disken. Ja. Det kan vi lige så godt gøre med det samme. På helt enestående for Danmark, så det er det her dyr, der definerer landbruget. Ja. Der er ikke meget andet at snakke om, end den her. Og det er ikke nogen tilfældighed. Det skyldes simpelthen, at Danmark er det land i verden, der har flest svin i forhold til antal indbyggere. Der er ikke noget land, der tilnærmelsesvis har så mange svin, som vi har. Det er faktisk ikke engang sjovt. Fordi det har en enorm effekt. Se nu her. Det er EU-kommissionens statistik over hvilke lande, der har hvor mange svin i forhold til antal indbyggere. Og I behøver bare at se, at nummer et, det er Danmark med 215 svin for hver 100 indbyggere. Nummer to, det er Holland med 70 per hver 100. Så det giver jo helt klart en forestilling, og det er ikke bare i EU-sammenhæng, det er globalt til Danmark. Der er simpelthen ikke et land, der har så mange svin, som vi har. Der bliver faktisk produceret 42 millioner svin om året i Danmark. Og vi er 5,8 millioner indbyggere. Der dør omkring 10 millioner inden for de første dage eller de første uger. Svarer faktisk til, at der dør et svin hver tredje sekund. Tik, tok, tik, tok. Og det giver en fornemmelse af, hvor voldsomt det her er, hvor stort det er, ikke? Og også hvilke, nogen vil sige lidelser, men man kan også bare måske nøjes med at sige, hvilke kritikpunkter, der er ved at rejse omkring den måde at have dyr på. Umiddelbart, så har det jo den effekt at lave så mange svin, at hele landbruget, det vil sige 85% af vores landbrugsjord, er målrettet svinene. De bliver simpelthen brugt til at lave svinefoder. Det vil sige, at der er 15% landbrugsjord tilbage, der kunne bruges til andre, eller kan bruges til andre ting, herunder menneskeføde. Det i sig selv er jo idiotisk, men også vældig begrænsende for, hvad vi egentlig kan gøre med landbruget. Så selvom 2/3 af Danmark er landbrug, 62% af landbrugsarealet, det er der heller ikke noget andet land i verden, der har så meget landbrugsjord af det nationale areal. Så kan vi ligesom ikke rigtig bruge det til noget alligevel, fordi det er altså optaget til de her svin. Det er ikke noget, jeg har, det er ikke, fordi jeg har noget imod dem. Jeg plejer selv at lave 3 svin om året. Fantastisk dyr. Smager rigtig godt. Men altså, når man laver dem i de mængder, så er det går galt. Corona har lært os lidt om, hvor galt det kan gå,
hvis der slipper en virus løs, som hopper på mennesker. Og i kølvandet på coronaen har vi fået det første tilfælde af svineinfluenza A hos et menneske i Danmark. Og det er den næste zoonose, som virologerne er så smad og bange for, skal springe ud af stallene og ramme os. Det er den, der hedder svineinfluenza A. Den findes nu i alle danske kommercielle eller konventionelle svinefabrikker. Og vi har den første patient. En midaldrende dame, der blev indlagt i januar. Men han troede, hun havde covid. Det viste sig, at hun havde den virus fra svinen. Det har man så håndteret på den måde, at man har brugt meget energi på at understrege, at der er tale om et enkeltstående tilfælde. Det kan man jo så spørge, hvordan kan de vide det? Man kunne også mene, det var det første tilfælde. Men det siger de så altså fra SSI, Statens Serum Institut. Men alligevel vil de ikke oplyse hendes skæbne. Vi ved faktisk ikke, om hun er død. Det vil de simpelthen ikke have begæret aktindsigt og blevet afvist. Og de vil heller ikke oplyse, hvordan hun boede. Hun boede på landet i forhold til den nærmeste svinefabrik. Vi ved fra en amerikansk undersøgelse, at svineinfluenza A kan bevæge sig mindst 2 kilometer af luftvejen. Så derfor er det jo interessant at vide, om hun boede lige op og ned af en svinefabrik, eller hvordan. Især er det jo interessant at vide for alle dem, der bor i nærheden af svinefabrikker. Det er den helt nye ting, og jeg har det med i min nye bog, det med zoonoserne. Fordi det her, altså hvis det går galt, så bliver det Danmark, der bliver det nye Wuhan. Fordi så kommer virusen for os. Den har været sluppet løs en gang i 2009. Kom den fra Mexico op i USA. Spredte sig omkring i verden. Og det døde rent faktisk omkring 500.000 mennesker af den. I Danmark 36. Så gik den i sig selv igen. Lidt på samme måde som coronaen jo også ligesom går i sig selv. Men alligevel ligger der som en underskov. Vi laver 1,5 millioner ton svinekød om året. Danmark. Hvis vi skulle spise det selv, jeg går ud fra en del af at spise svinekød, men hvis vi skulle som en gennemsnit, så skulle vi spise 1/4 kilo svinekød om dagen. Hver især, voksen såvel som børn. Vi spiser 98 gram kød om dagen i gennemsnit. Så det er helt klart, det ville vi overhovedet ikke kunne magte. Vi kunne ikke lave andet, så vi sidder og spiser svinekød. Så det er selvfølgelig en enorm eksportvare omkring 15. Det er omkring 85% af alt svinekød ryger ud af Danmark. Ikke? Det, der så er det paradoxale, det er, når man går ind i Danmarks statistik, så kan man se, at Danmark har en markant import af svinekød. Og det er jo noget, der får en til at undre sig. Hvordan kan det hænge sammen? At vi er verdens største producent af svinekød, og vi laver altså langt, langt mere, end vi selv spiser, alligevel importerer stadig større mængde. Det skal jeg fortælle jer. Det gør vi simpelthen, fordi det er billigere at få det lavet i udlandet. Nu kommer der en hemmelighed. I kan jo ikke holde den gammel hemmelighed, men gerne fortælle til andre. Det er det fantastiske produkt, Danish Bacon, ikke? Som er lavet af Tulip i Randers siden 1912. Bacon-specialisten. Jeg skal komme efter dig. Jeg ved, hvad der står her. I må ikke stemple det. Der står DE. Der står DE. Det er nemlig rigtigt. Det er produceret i Tyskland. Jamen, er det ikke utroligt? Er det ikke utroligt? Vi kan ikke købe et ordinært baconprodukt i Danmark, altså sådan et almindeligt baconprodukt i Danmark, der er lavet i Danmark. Det kan I simpelthen ikke. Alt tulips, også deres økologiske, bliver lavet i Tyskland eller i Holland. Jeg kontaktede Coop. Coop har sin egen serie, også inden for bacon, der hedder X.
eller andet x-kurve. Kender det sikkert. Som er lidt billigere end to. Hvis I vender det rundt, PL, PL for Polen. Og de indrømmer blankt, at 28% af alle svinekødsprodukter i superbrugsen, altså i Coops butikker, er fra udlandet. Og det er der ikke noget at sige til. Kvaliteten er den samme, men lønnen er billigere. Og det er den eneste parameter, der er at stille på, det er løn. Alle kan lave svinekød. Alle kan lave lige så godt svinekød som os, blandt andet fordi det er danske landmænd, der laver det i Polen. Så der er kun én skrue at stille på, ikke? Og det er aflønning. Og når man kører rumæner og litauer og ukrainer ind i store busser, og lader dem knokle som sindssyge i 6 uger, giver dem en uges ferie på igen, til en løn, der ligger på en tredjedel af, hvad en dansk slagteriarbejder skal have, så er det klart, at selvfølgelig skal laves i Tyskland. Ellers kan man ikke konkurrere. Det eneste vej ud, og det eneste baconprodukt, man kan få i Danmark, det er sådan lidt sådan det her. Det kan være det andet, det smager vanvittigt godt. Gourmet bacon. Peter Aalbæk har lavet opskriften. Og Peter, han er jo ikke dum, vel? Han kan også det med penge. Han er i stand til at lave et baconprodukt, som folk betaler 195 kroner kiloet for. Hvorimod den her koster 83 kroner kiloet. Når vi er færdige med ligesom at pege fingre og sige bæv og grine af dem, så er det her faktisk løsningen på dansk landbrugs problemer, og jeg kommer tilbage til det flere gange undervejs, det er at droppe det der med at lave enorme mængder af noget, der er vanvittigt billigt. Lyt til Peter Aalbæk, lave noget langt mindre af noget, der koster kassen. Ikke? Det der med pengene er jo meget centralt. De fleste af jer ved sikkert, at dansk landbrug får 7 milliarder om året i landbrugsstøtte. Det svarer stort set til, hvad de lever af. Altså familierne, ikke? Så min svoger plejer at sige, at resten af pengene de går til at lege med bunden ting. Forstår jeg på den måde, at selve driften finansierer stort set driften. Så hvis familien skal have nye sko og have lidt at spise, så er det altså landbrugsstøtten. Og det er jo ikke særlig overraskende, vel, fordi når man har sådan nogle permanente støtteordninger, så vil alting jo lynhurtigt blive kapitaliseret op til, at det lige præcis kan gå. Altså det vil sige, at jordpriserne, de vil jo så afspejle den situation, at for hver hektar man kører, der får man 2100 kroner om året i støtte. Det bliver jo lige lagt oven i prisen, ikke? Det er jo derfor, man betaler de der vanvittige 200.000 for en hektar, ikke? Det er selvfølgelig, fordi man så samtidig også får den der ret, at man i al evighed får støtte. Men altså alene det, vi har et erhverv, som hvert år skal have 7 milliarder kroner i støtte for at eksistere, er jo tankevækkende og burde jo få flere til at tænke over, om det virkelig skal blive ved med at være sådan. Jeg kender ikke andre erhverv, hvor det er sådan. Det gør jeg simpelthen ikke. Kender I nogen? Ja, bistandsklienter, men det kan man jo dårligt kalde det erhverv, ikke? Altså. Samtidig så tjener vi faktisk ikke noget på dem. Hvis I spørger ham her, det er jo rigtig godt sandhedsvidende, synes jeg, at trække frem. Hvis I spørger ham, hvad dansk landbrug værd, så siger han, at de bidrager med 1,2% til bruttoværditilvæksten i Danmark. Og den falder fra år til år. Og ham her, ikke nogen her ingenting. Ham her, det er Lars Rohde, der er direktør i Nationalbanken. Han gav et interview i Landbrugsavisen for et par år siden, hvor han sagde det her ting. Han fik læst og påskrevet. Det kan jeg godt love jer. Landbrug og Fødevare var der fuldstændig overbevist om, at den mand, både bindegal og ramt af hedeslag, og aner ikke, hvad han snakker om. Det tror jeg, for han jo altid er direktør for Nationalbanken. Han har jo selvfølgelig fuldstændig ret. Dansk Landbrug, som altså administrerer 2/3 af Danmark, er en håbløst dårlig forretning. Altså Novo Science alene tjener mere hjem til Danmark, end bønderne gør. Og Novo Science, meget bekendt, så har de nogle hektar over i Nordsjælland, men det er så også det, ikke? Altså de optager jo ikke den plads, som dem her gør. Da jeg skrev min seneste bog, kommer der en reklame.
den her. Mm-hmm. Noget af det, jeg virkelig blev chokeret over, det var, da det gik op for mig, at de her to lande, de er nøjagtigt ens i størrelse. Danmark og Holland. De er lige store. De er altså 17 millioner hollændere, og vi er 5,8 danskere. Men til trods for det, så dyrker de kun 48% af Holland, hvor vi dyrker 62% af Danmark. Men når vi så kigger på økonomien. Danske landmænd eksporterer for 92 milliarder. Og det kan man alt efter smag og behag synes er meget, men man kan Gud også synes, det er lidt. Altså husholdningsbudgettet i Danmark ligger på omkring 1000 milliarder om året. Og det er jo ikke gratis at eksportere for 92 milliarder, der skal importeres temmelig meget. Og det kan lade sig gøre. Overskuddet ligger stemmen mellem 5 og 15 milliarder. Når man trækker det fra, der skal importeres for at kunne eksportere det. Men altså 92 milliarder. En ny Storebæltsbro koster 27 milliarder. Cityringen inde i København koster vel omkring 40-50 milliarder. Det er sådan, hvad man kan få for to gange en cityring for 92 milliarder. Hollanderne holder nu fast. Prøv nu at se her. Hollænderne eksporterer for syv gange så meget som os, til trods for, at de har et landbrugsareal, der er en femtedel mindre end vores. Hvad er forklaringen? Den har jo næsten givet ikke? Med eksempel med Bækholm og Peter Ulbæk. Hollænderne har for længst, både på traditioner, helt tilbage til 1600-tallet, men har så også i de sidste 40-50 år for alvor specialiseret sig i produkter, der koster kassen. Hollænderne, de laver ikke sådan noget billig flæsk, som vi gør, til 83 kroner kilo. Nej, hollænderne, de laver tulipaner, for eksempel. I har garanteret at prøve at stå nede i kurve og købe sådan en pakke her, ikke? Med 5 tulipaner, og give 30 kroner. Det er jo helt vildt optrækkeri, ikke? Det er jo smart. På de samme 30 kroner kan du få 2 kilo flæsk. Altså, hvem er idioten, og hvem er den geniale her, ikke? De har en klar politik i Holland for at producere højværdi afgrøder. De har en masse af drivhus, det har vi jo ikke længere. De ligger jo som ruin overalt i hovedstadsområdet, ikke? Hvor de laver grøntsager til det meste af verden. Vi producerer 10% af de grøntsager, vi spiser selv. Resten importerer vi hovedsageligt fra Holland. Holland er verdens næststørste eksportør af frugt og grønt, næst efter USA. Jeg mener, de har valgt en helt klar kurs, hvor de har sagt, vi fremmer noget, der giver kassen, og som ikke fylder, og fremfaldet ikke lugter. De laver også svin. Det gør de, men de har rent faktisk introduceret en ordning for 2 år siden, hvor de køber 1,5 million søer, altså hundegrise, ud af systemet. Altså for at reducere presset fra svineindustrien. Så det med klimaet, det skal jeg jo sige noget. Men det er jo hurtigt sagt, kan man sige, fordi det er jo så deprimerende en kendsgerning, nemlig at dansk landbrug tegner sig for et sted mellem 22%, det er hvis vi er venlige, hvis vi prøver at være retfærdige, altså sandhedsretfærdige, så er det faktisk 31% af det nationale udslip. Altså et sted mellem en fjerdedel og en tredjedel af, hvad vi slipper ud af CO2, kommer fra landbruget. Og det betyder jo også, at illusionen, når man når noget frem til 2030, den kan I godt glemme alt om, hvis ikke I tør gøre noget ved landbruget. Det kan I ikke lade sig gøre ellers. Det er bare varm luft. Og det er jo ikke, fordi de er nogle grise overhovedet, ikke, eller svin, vi foretrækker at kalde det. Nej, det er jo simpelthen, fordi de har så stor en produktion. De er faktisk meget klimaeffektive, men det hjælper jo ikke noget, hvis man laver gigantiske mængder af flæsk. Og det er det, de gør, ikke? Verdens største producent. Så det ligger jo lige til højre fod, altså løsningen. Skru ned for produktionen. Fjern de dele af produktionen, som er mest belastende, og det er frem for alt svine, men også kvæl.
Vi har 500.000 malkekøer, som i dag producerer 5 gange så meget mælk per ko, som de gjorde for 30 år siden. Det er derfor, at malkekøer har et yver, der kunne gøre Dolly Parton i sund. Altså, jeg mener, undskyld, hvem til kæsler så. Men altså, de er jo virkelig, virkelig genetisk blevet modificeret, så det er de rene mælkefabrikker. En ko har aldrig nogensinde fra den gode herres mening været designet til at skulle give over 10.000 liter mælk om året. Og 30 år siden, der gav den 5. Men det kan man jo stille på, de skruer. Samme gør sig gældende med svinene, hvor man også genetisk hele tiden arbejder på at forbedre modellen. I øjeblikket foregår der et kapløb mellem de der genetikfirmaer om at være den første, der kan lave en so med 16 patter i stedet for 14. Og 16, der giver mælk. Fordi problemet er, at rent genetisk er svin i dag blevet i stand til at producere både 20, 22 og 24 smågrise ad gang. Men smågrise er nogle små sataner, altså de sætter sig på en pat, og så deler de ikke. Og det kan man jo sådan set godt forstå, fordi det er jo ren overlevelse. Men for den stakkel, der ikke får en pat, den er jo på den, ikke? Så hvis man kunne få lige et par patter mere på zonen, så var det jo en ny indtjening. Og det er stadigvæk i store dele af branchen, den måde, man tænker på. At hvis zonen begynder at lave så mange smågrise, at nogle af dem dør, fordi de ikke kan komme til, fordi de ikke kan få noget at spise, jamen så må vi jo lave en zon med nogle flere patter. I stedet for genetisk lave en zon, der føder færre smågrise, men til gengæld er i stand til at få dem til at overleve. Det findes. Der er et genetikfirma, der har den kurs. Og der er også landmænd, fremfor de økologiske, som går efter den genetik. Vi skal prøve at forestille jer, at det er i dag så gennemtjekket, altså genomet på et svin, det er bedre kendt end genomet på et menneske. Det er så gennemtjekket, at du kan bestille, altså dybest set bestille en model. Jeg vil gerne have en so, som har kraftige skinker, som har 14 patter, der virker, men som ikke får mere end 16-18 små risiko. Vil du være så venlig lige at sætte dem sammen? Og det kan man så som stort set levere. Ikke? Der ligger jo selvfølgelig også muligheden for at gøre noget ordentligt. Det man kan jo bruge det, og det er der altså nogle økologer, der er begyndt på at bruge det til at lave svin, som har det bedre og som leverer på en mere anstændig måde, så der ikke er så mange, der dør. Udfordringen er, at man også kan lave et svin, der rent klimamæssigt er mindre belastende end dem, vi har. Ja, det mener Danish Crown. Danish Crown er verdens største eksportør af svinekød og har hovedkvarter i Danmark på grund af de meget lempelige danske skatteregler, men er en international koncern med fabrikker i mere end 100 lande rent faktisk. De mener faktisk, at man kan lave en klimavenlig gris. Kommer de til at fortryde? Det er nemlig det, de er blevet slæbt i retten for at sige. Og kravet er, at de skal erkende, at det kan man ikke sige, og de skal offentliggøre det med samme styrke, som de har offentliggjort den her reklamekampagne. Det er jo vanvittigt spændende. Det, hvad jeg kan sige om klima, det er jo så fuldstændig banalt, at jo mere man producerer, jo mere sviner man. Jo mindre man producerer, jo mindre sviner man. Så det og forestille jer, at vi kunne for eksempel halvere svineproduktionen, det vil sige, så halverer vi også den del af landbrugsarealet, der bliver brugt til svinefoder. Så får vi lige pludselig landbrugsarealet ledigt. Det er jo en fuldstændig ny oplevelse. Ja, så kunne man jo for eksempel lave lidt mere natur, hvis man havde lyst til det. Der er faktisk et stort behov for mere natur, fordi I alle sammen render rundt ude i den, på grund af det corona der, så I ikke kan komme til Spanien. Ægvepigens vandrerute, den er blevet lukket på grund af nedslidning. Jeg siger bare, der er så meget knald på derude, og I har garanteret oplevet det, men det er dårligt nok være i fred ude i skoven. Altså de af os, der kan lide at gå på fugletur og den slags, er der vældig, vældig påvirket af, at der altid render nogle andre mennesker rundt der også, ikke? Hvor man tidligere havde det for sig selv.
et emne, vi lige skal strejfe, fordi det betyder rigtig meget sådan mere følelsesmæssigt, det er det med dyrevelfærden. Altså den måde, dyrene behandles på. Og der kan man jo sige meget ondt om coronaen, men vi fik i hvert fald åbnet vores øjne for, hvor bestialsk man har behandlet mink i mere end 100 år. Altså de billeder af de der mink i de der små bitte bure, hvor de tordner rundt som idioter, ikke? Og er mere eller mindre sindssyge. Det gjorde jo et stort indtryk på rigtig mange mennesker. Og det samme med grisen. Noget af det, der virkelig har været diskuteret, jeg tager en gris med, det er jo den måde, den skulle her nu, halegruppere den her lille gris. Kom så. Det kan jeg sgu ikke klippe. Det kan jeg godt forstå. Det er vanvittigt. Hver eneste dag. 10 millioner grise om året. Ja. 20 millioner grise. 32 millioner grise om året for at klippe halen af. Og det er sådan et af de helt store paradokser, fordi det er faktisk forbudt. Man må ikke gøre det der. Jeg kan sagtens gøre det, fordi jeg er ikke pivet, vel? Jeg er selv gris. Men gør du det også? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Men jeg er så smart, at jeg siger, at jeg køber 3 grise i gangen. Jeg siger til ham, at jeg vil ikke have ordentligt. Så slipper jeg for problemet. Sagen er jo den, at hvis det er en ordnegris, altså en handgris, ikke, så kan den 5% af den kan have et lugtstof i kød, der gør det afskyeligt at spise. Og det har man så valgt at forebygge ved at klippe... Nej, det er jo ikke noget med halerne gør. Hvor kommer vi ind på det? Det er jo ikke noget med halerne gør. Nej, halerne, det er jo selvfølgelig fordi, når man holder dem sådan, som man gør så tæt, og de har ikke noget at lave, så ender det med, at de begynder at gå og bide hinanden i halen. Det er det. Så får de et sår, så er der ikke hele, og så er det balladen. Ikke? Det er derfor. Det andet, det er kastrationen af en gris. Det her er forbudt. Det her lige gjort, det må man ikke. Alligevel er der altså, læg mærke til det, når I ser billeder, 98% af alle svin har ingen haler. Sjovt nok, ikke? Man må godt gøre det, hvis man kan få en dyrlæge til at sige, at det er nødvendigt. Sjovt nok, det siger de så hele tiden og igen, og altid, ikke? Og så lige til sidst, så er der jo naturen. Altså det med landbruget handler jo om zoonoserne, om klimaet og så naturen. Biodiversiteten. Det er ligesom de tre helt overordnede problemer, vi har i et land som vores med så meget landbrug. Og det sidste, det med biodiversiteten, det hænger nøje sammen med, at de optager så meget plads, som de gør. Altså simpelthen er 62% af Danmark er landbrugsland. Der er i virkeligheden kun et sted mellem 6-7% af Danmark, der egentlig er natur. Så kan I selvfølgelig sige, at skovene, hvad med dem, Kjell? Ja, det er også en slags natur, men mange af skovene er jo uinteressante, fordi det er produktionsskove, hvor træerne bare står, måske sågar som juletræer, ikke? Så det er jo ikke det, man kan kalde sådan ikke vild natur, det findes jo ikke i Danmark, men ægte natur, altså hvor tingene foregår på naturens præmisser mere eller mindre, der er ikke mere end 6-7%. Så det hænger jo sammen, alt sammen på den måde, at hvis vi kunne blive enige om at neddrosle den her ekstremt høje landbrugsproduktion, som altså er helt klart koncentreret omkring svin, så vil vi automatisk også få frigjort nogle arealer. Og de arealer kunne så for eksempel bruges til natur. Men der, hvor jeg tror, det kommer til for alvor at betyde noget, og det er sådan set allerede i gang, det er jo der, hvor vi skal til at begynde at dyrke proteinafgrøder. Hestebønner, ærter, den slags. I en helt anden målestok, end vi har set hidtil. Nemlig som proteiner til menneskeføde. Nu står jeg jo her og laver reklame for bacon. Men inderst inde så har jeg det formentlig ligesom de fleste af jer andre også, at det der med kødet, det har vi godt nok droslet meget ned på. Mm-hmm. Jeg har en datter, som nogle af jer garanteret også har. Min, hun siger, at jeg spiser kun kød for andre, når jeg er hjemme hos jer. Mm. Så hun er sådan deltidsvegetar, ikke? Mm. Så. Og så er der de helt rå, altså det er jo veganerne. Mm.
De er næsten ikke til at være sammen med dem. Hvis man har læder sko på. Men jeg kan nu godt lide dem. Virkelig ærligt hjerte, fordi det er unge mennesker, der lever det, de siger. I modsætning til mange af os andre, der snakker og snakker, ikke, men hvad får vi gjort? De er det, de siger. Men de er jo en spydspids, de er en kraft, der hele tiden trækker og siger den rigtige retning. Et af mine yndlingsbilleder. Et billede af Bjarne Corydon. Hjemme fra privaten, hvor han står i køkkenet og renser grøntsager sammen med sin datter. Jeg kender ham. Og han er blevet pålagt at spise grønt 4 gange om ugen. Af sin 17-årige datter. Og så gør han det jo, som den kloge far han er, ikke? Og det er jo ikke enestående. I har garanteret også nogle historier, ikke? Med børn eller børnebørn, der synes, de er lækkert med det der kød. Kan vi ikke bare? Kødforbruget falder og falder. Det har været faldende siden slutningen af 90'erne i Europa, og ikke mindst i Danmark. Situationen er så kritisk, set fra landbrug og fødevares side, at i 2018 fik 23 millioner fra EU-kommissionen til at fremme unges forbrug af svinekød. Det er rigtigt. Ikke, når I kommer hjem, så kan I gå ind på Facebook, og så skriver I bare tulip, så skal I se løjer. De har lavet en kampagne, den mest uanstændige kampagne, jeg har set i rigtig mange år. Hvor de målrettet går efter jeres børn og jeres børnebørn. Hvad skal I lave i efterårsferien? Skriv ind og fortæl os, er det noget med bacon? Nu er det snart fars dag. Hvad skal han have? Er det noget med bacon? Kampagnen, den hedder Pork Love. Gør den. Og den indbefatter blandt andet en strikkeopskrift på gammeldags, ikke? Så mor, hun kan strikke en sweater til dig, hvor der står, I love bacon. Ej, men jamen, tænker, det kan ikke passe. The Beatles, de var galt på den. De sang jo kun, all you need is love and bacon. Altså sådan noget plat hedder. Og det virker. Men det virker altså ikke nok, fordi forbruget falder og falder og falder. De er døde, døde bekymrede. At vores børn simpelthen ikke vil spise alt det kød. Har I ikke lagt mærke til, at vi hele tiden siger gris? Vi siger ikke svin længere. Jeg prøver hele tiden at holde fast i at sige svin, men det gør vi jo ikke længere. Vi siger gris. Det besluttede de i 2017 på et internt seminar, at det ville være helt væsentligt, at folk holdt op med at sige svin. Hvem har lyst til at spise svin? Ikke? Hvor man gris. Meget mere hyggeligt, ikke? Det er meget, meget derfor. Og det er stort set slået igennem i alle butikkerne. Det hedder jo ikke længere en svinekotelet. Det hedder en herregårdsudskæring. Ja, det virker. Der er bare et sted, hvor kagen springer af, hvor de ikke kan få det trumf igennem. Det er hos dem, der producerer dyrene. De hedder altså stadigvæk danske svineproducenter. De vil simpelthen ikke være med til det pjat. Og det skal sådan være min udgangsmærke, nemlig at der er et opbrud. Og det er et opbrud, som vi alle sammen skal være med til at skubbe på. Altså dels har de unge nu slæbt Danish Crown i retten, fordi de siger det der med klimaet. Ikke? Om det har noget med det at gøre, det ved jeg ikke, men i går udsendte Danish Crown en pressemeddelelse, hvor direktøren, Jais Valeur, siger, Danish Crown vil ikke længere gå efter flere svin. Vi er tilfreds med det, vi får. Nu vil vi koncentrere os om at forædle produkterne. Peter Olvæk, ikke? Så vi kan få noget mere for det samme. Og jeg tror personligt, han mener det. Han er ikke nogen af hvem som helst. Altså, hans opgave er hele tiden strategisk at se, hvor skal vi bevæge os hen i de næste par år. Ikke? Han har ansvaret for en lille biks, der genererer en omsætning på 62 milliarder om året. Ikke? Så han skal ligesom hele tiden være skarp på, hvad skal der ske næste år. Ikke?
Jeg tror, han har sit ret, nemlig at forbruget efterspørgselen på svinekød vil falde og falde og falde. Der er allerede i dag en markant overproduktion. I EU laver vi omkring 114% i forhold til, hvad man kan afsætte. Og hele tiden problemer med at afsætte det, der bliver produceret. Hvorimod, hvis man kan for eksempel har fordoblet prisen per enhed, ikke, så er det jo meget, meget smartere end hele tiden at blive ved med at lave mere og mere og mere. Og det mere sådan konkrete er jo altså, at Kina, som fik afrikansk svinepest for 3 år siden, som er en modbydelig svinesygdom, som ikke rammer mennesker, men svinene de dør. De måtte slå omkring 300 millioner svin ihjel, altså halvdelen af deres svinebestand, for at imødegå den her pest. Og det gjorde, at de fik en enorm mangel på svinekød. Det har så betydet, at alt, hvad der kan produceres i Europa, det ryger til Kina. Mere end halvdelen af alt europæisk svinekød, det ryger til Kina. 30% af det danske, det ryger til Kina. Og det vil være en fest, fordi man næsten kunne sætte prisen selv. Men det holder jo op. Og forventningen er, at i løbet af et år eller to, så er kineserne oppe i gear igen. Og så står vi pludselig med enorme mængder af svinekød. Så skal I bare se, at priserne ryger ned. Altså, så ender det med, ligesom med bankerne, så får vi penge for at spise svinekød. Ikke? Skal vi sige, at det var det? Tak for god ord. Jamen, det var ikke det. Det var oplægget. Nu tager vi sådan en sådan et spørgsmål eller kommentar. Så. Har du nogen over hos dig, Alex? Nej, men jeg vil godt selv spørge om noget. Du vil selv spørge om noget, ja. Så jeg går lige her rundt omkring, sådan så jeg også kommer med. Jo, fordi jeg synes, det var meget spændende oplæg, du holdt, men der var et par ting, jeg faldt over i det, du sagde. For du sagde, at hvis man halverede produktionen, så ville man også halvere udslippet af CO2. Fordi man kan sådan ungefær. Cirka, ja. Ja, men tager du ikke der højde for, at vi importerer jo en masse foder, og det er jo også CO2. Så selvom vi halverer vores produktion, hvis man stadig importerer en del, så ville vi vel ikke halvere udslippet. Det er det ene, jeg vil spørge om. Det andet, det er, jamen, hvad er regeringens løsning i de her landbrugsforhandlinger? Altså, hvad siger de til det? Hvad er det, de vil igennem med i landbrugsforhandlingerne? Og så kan man så til sidste, hvad er din løsning? Fordi det eneste, du sagde, det er bare, at vi skulle skære ned på produktionen. Ja, ja, det er jeg sådan set med på. Men det er jo ikke sådan lige til at gøre fra den ene dag til den anden, ikke? Altså, hvordan skal den omlægning ske? Altså, nu var du ikke inde på det, men dansk landbrug er jo dybt forgældet. Hvordan slipper man ud af den gældsfælde? Der er en del, der er beskæftiget i landbruget, hvis vi skal producere mere højkvalitetsvarer og sådan noget, og producere mindre, så er der vel nogle af dem, der er beskæftiget i landbruget, der ikke skal være det mere. Og igen, altså jeg har læst, at eksporten fylder ikke nær så meget, som landbrug og fødevare påstår, men selv hvis vi begynder at lægge om, hvordan får vi lagt eksporten op? Det var sådan lige... Ja, jeg skal se, jeg kan huske alle spørgsmål. Ja. Jeg kan gentage dem. Yes. Alex, jeg begynder med det sidste først, ikke? Yes. Altså, at skylde 320 milliarder kroner væk, det er jo sådan set ikke nogen større problem. Altså, alle os, der har lidt frivillig, vil jo vide, at det... Så længe man kan betale sine renter, så er det jo ikke noget problem. Det er det faktisk ikke. Okay. Altså det meste af alle industrier er dybt for gæld. Der er jo ikke, altså, der er jo ikke nogen, der ejer fabrikken. Problemet for bønderne, det er jo i de perioder, hvor det går skidt. Altså hvor der ikke er nogen egentlig indtjening. Ja, så hænger de jo på den, ikke? Men det har jo så vist sig, at bankerne gang på gang hjælper dem over vanskeligheden. Så det der med gælden, det er ikke så vanvittigt, selvom tallet det lyder helt vildt. Det med beskæftigelsen, det synes jeg, vi lige skal slå en stor streg under, at den er nærmest imaginær, forstået på den måde, at de 63.000 jobs, som man regner med i Danmarks Statistik, men som man selv gør opmærksom på, indbefatter omkring 30.000 medhjælpende hustruer og familiemedlemmer. Så i virkeligheden er vi nede, altså i regulære
hele års jobs, ikke? På nogen af 30.000. Det er jo ingenting. Altså det, følgeindustrien, slagterierne, mejerierne, de er jo droslet ned, ikke? Blandt andet fordi vi sender de levende svin ud af landet til slagtning i Tyskland. Så danske slagterier er jo en skygge af sig selv. Og i øvrigt, som vi fandt ud af det med corona, så dem, der står i Ringsted og slagter, ja, de tager jo sgu ikke dansk, det kan jeg godt love dig. Det var polakker. Og de hænger jo nøje sammen med, at der er ikke andre, der vil. Og har man en gang været inde i sådan en slagteri, man bliver jo sindssyg. Det er derfor, de har høretelefoner på. Med musik i, for at holde det ud, ikke? Plus at lønnen er slet ikke så fantastisk, som man kunne ønske sig vel. Altså. Så det er jo i høj grad udlænding. Vi fandt ud af med minkene, at 47% af dem, der arbejdede med mink, der var 6.000 jobs, sagde de i mink. Og 47%, altså knap halvdelen, de kom fra udlandet, forholdsvis Rumænien. Og så kan man selvfølgelig mene, at det ville være smukt, hvis Danmark ligesom påtog sig et ansvar for beskæftigelsessituationen i rumænske landsbyer. Men man kunne også godt mene, at det skulle blive en lille smule pjattet, ikke? Altså helt ærligt. Men ens næste er vel ens nærmeste for pokker, ikke? Det kan jo ikke passe, at man skal opretholde. Og det samme gælder svineindustrien, det er så 43% af dem, der arbejder der. Så dybest set, og det er jeg jo ikke alene om, fordi Lars Rode er min gode ven, selvom vi ikke kender hinanden, fordi han har nøjagtigt den samme hånd. Det her, det er da ikke været samme derude. Det her, det er jo rent fortid. Kan I ikke huske, der var en gang, vi havde bygget skibe i Danmark? Det er vi ikke. Fantastisk dygtige. Det gør vi ikke mere. Hvordan kan det være? Ja, det er sgu da ikke, fordi vi ikke kan. Vi kan stadigvæk. Vi kan bare ikke gøre det så billigt. Vi kan i Sydkorea og Japan, eller hvor det nu var. Dem, der bankede os, ikke? Der var også en gang, at alle t-shirts blev lavet ude i IKAST, ikke? Kunne vi da også godt gøre i dag? Nej, vi kan ikke, fordi der er nogen nede i Bangladesh, der kan gøre det meget billigere, eller i Kina, ikke? Og sådan er det jo. Og det er jo en fuldstændig naturlig udvikling, kan man sige. Det sære med Danmark er, at vi som et af de få lande, men sammenlignet kultur og lønniveau og alt muligt, har fastholdt den her produktion af flæsk og mælk. I Tyskland for eksempel, som jo, jeg tror ikke, man kan slippe godt fra at sige, at tyskerne er dummere end os, vel? De importerer en tredjedel af deres fødevarer. Altså, de laver slet ikke fødevarer på samme måde, som vi gør til eksport. Fordi det er en dødssyg industri. For den penge, de vil sgu hellere lave nogle smarte biler, ikke? Eller noget andet, der giver kassen. Er det nok til ligesom at lægge den død? Og så siger du, hvad nu, hvis vi nedlægger landbrug? Det har jeg så ikke sagt. Jeg har overhovedet ikke sagt, at vi skal nedlægge landbrug. Jeg har sagt, at vi skal lægge det om. Ja. Ikke? Og det skal vi lave meget mindre. Vi skal bruge meget mindre areal. Og det, vi laver, det skal koste meget mere. Og noget af fremtiden ligger faktisk i Hedensted. På den fabrik, der hedder Organic Plant Protein, som er stiftet og kan nu køre på tredje år, er oprettet og stiftet af de tidligere ejere af det firma, der hedder Hanegal, som I sikkert kender, ikke? Her omtalt, og som lavede kød, økologisk kød i mange år. Ikke? Ulrik og Fie hedder de, og de solgte Hanegal og fik en masse millioner ud af dem, og det var de så brændt af på at lave den her fabrik, som laver økologiske planteproteiner af hestebønner og ærter, som er ligesom sådan en råvare, der kan bruges til alt mellem himmel og jord. Jeg har fornøjelsen af at få sendt sådan en serie prototyper fra dem, som jeg så har prøvespist derhjemme. Altså de smager til forveksling, som kød og som alt muligt andet. Ikke? De er på mange måder fremtid, men de skal jo altså have noget areal, og det får de jo ikke, medmindre vi tager det fra svineproduktioner. Og Alex er selvfølgelig ret i, at det er måske en anelse mere kompliceret, end jeg fik det gjort, fordi vi har den der enorme import af soja fra Sydamerika. Soja er sådan et højproteinprodukt, som er smadret godt at få grise til at vokse på. Men det har jo en omkostning, ikke mindst en klimaomkostning. Men der har man jo så internationalt besluttet, at det er argentinernes problem. Det er brasilianernes problem, det er ikke vores problem. Det er derfor, jeg sagde, at man kan enten sige 22%, eller man kan sige 31% af klimapåvirkningen kommer fra landbrug. Og de 31, det er, hvis vi tager sojaen med, og siger, at det er vores byrde, ikke for det er os.
der er det reelle i det. Man kan virkelig godt diskutere, er det kineserne, der skal have CO2-udslippet for alt det lort, de laver til os, ikke? Eller er det os, der kører det? Altså, hvem skal ligesom have den regning, når vi sådan går efter hinanden? Hvad mere? Jo. Det første, du spurgte om, hvad var det? Jo, men det første, ja, nu har du svaret på det der med importen, det der med, hvad med regeringsløsning? Ja, der er ikke nogen. Det er jo den store, store skuffelse. Jeg håber ikke, der er nogen inkarnerede socialdemokrater, så vi skal kede af det. Jo, ja, ja. Så vil du så ikke gå udenfor, men? Nej, jeg vil godt høre, hvad du har at sige. Altså, jeg anede uråd med det samme, fordi noget af det allerførste, Mette Frederiksen fik sagt, det var, at Danmark er et landbrugsland. Og det skal Danmark blive ved med at være. Jeg tænkte, nej, men det kan du dæmme da ikke. Altså, for det første er det ikke rigtigt. Vi er overhovedet ikke et landbrugsland. 3. kvartal 1963, det var første gang industriproduktionen overhalede landbrugsproduktionen. Indtil da havde vi været det, det kunne man med en vis ret sige, fordi halvdelen af vores eksportindtjening kom fra landbrug. Men det var altså 3. kvartal 1963. Og i dag, kan jeg huske tallene, 8% noget i den retning, kommer fra landbrugseksporten. Så det er jo, altså det er jo noget forfærdeligt, når hun siger det der, og hun står der og siger sådan enormt aggressivt og alvorligt. Men gud, det tror hun ikke bliver bred for alvor. Jeg har min egen tolkning af det, som jeg har luftet nogle gange, og jeg er faktisk ikke blevet modsagt af folk, der er klogere end mig selv, faktisk. Nemlig, I kan se, om I hopper på den, eller I kan sige noget, der får mig til at ændre mening. Hun har en plan. Det er helt tydeligt. Præcis som Anders Fogh Rasmussen havde en plan. Så den dag, hun satte sig i statsministeriet, der havde hun en to-do-liste. Der vidste hun, hvad der skulle ske. Hun har også en 10-årsplan nu. Det første, hun vidste, det var, at hun skulle stjæle flygtningene fra Dansk Folkeparti. Og det skulle hun gøre ganske enkelt ved hele tiden at foreslå noget, der var værre end Dansk Folkeparti. Fuldstændig benhård. Og det fik den stakkels Tesfaye besked på, ikke? Om du så ligefrem skal tage til Rwanda og lave en flygtningelejr, så gør det. De skal overhovedet ikke, og resultatet er jo, at Dansk Folkeparti ligger i ruiner. Hun har stjålet frem. De kan ikke sige noget som helst, som hun ikke er parat til at gøre værre. Der er sådan nogle bivirkninger. Vi har set en af dem i dag. De er, der holder politikken. Der var det i går. En af de helt store norske diplomater har sagt, at fremover er det ikke længere Ungarn, vi peger på som det værste land overfor flygtninge. Danmark er småligt, nærigt og usympatisk. Vi plejer ikke at ringe med, hvad nordmænd siger. Nej, men jeg tror nok, at den der finder klangbom rigtig meget. Det er meget svært, meget svært at være stolt af den danske flygtninge. Men den virkede. Det næste er så, at jeg tror på hendes bog, der står der, og nu stjæler vi landbruget fra Venstre. Hvem er det, der er så indflydelsesrige, at de kan få lov til at og køre den politik, som de gør? Jeg kan ikke forstå det, fordi de er jo ikke dumme, vel? Altså, man kan jo se, at der er både penge, og der er fremtid i det, du står og fortæller. Der må der være nogen, en lobbyiste ja, der sørger for, at det kan ske, og blive ved med at ske. Ja. Det er der. Ja. Altså det særlige er jo der, man kan sige, der i 63, det var sådan et tidspunkt, hvor man ligesom kunne have truffet en beslutning, ikke? Fordi nu tårner industrien frem, og landbruget går. Det gjorde man så ikke. I hvert fald ikke politisk. Men Landbrug og Fødevare, det landbrugsrådet dengang, traf en beslutning. Og det var at investere massivt i lobbyistvirksomhed. Og i dag har du en situation, hvor at Axelborg, som er landbrugets hovedsæde, ligger 5 minutters gang fra Christiansborg. At der er der i dag 1100 ansatte. De 650 er så over i Aarhus på det der SEGES, som er sådan deres faglige afdeling. Men der er altså 450 på Axelborg, og de er ansat i den afdeling, der hedder politik og kommunikation. Du kan selv regne ud, hvad de laver. Og det betyder, at der er 3 lobbyister for hvert folketingsmedlem. Du kan tro, det virker. Og jo, undskyld, og det rigtige svar, eller ja, jeg forstår godt, hvad det er, du spørger om, er jo, at hvis du nu havde investeret 100 millioner i en svinefabrik, så ville du da
blæse på, hvad ham Kjeld Hansen står og siger. Ikke? Så skal det bare fortsætte det her, regering. Fortsæt, fordi der er alt for meget på spil, til vi kan begynde at snakke om organiske planteproteiner, hvad de nu går og siger. Det er meget det, altså sådan en, de går ned med stil, kan man sige. Ikke? Det værste er så, at regeringen spiller med. Mogens Jensen var en fuldstændig katastrofe på den post. Jeg fatter ikke, at han fik den, fordi det magtede han jo slet ikke. Det han gjorde, og han har formentlig fået besked på det, det var jo at give dem mere, end de bad. Og det er noget, han har, ligesom med Tesfaye fik besked på, at vi er værre end DF. Uanset hvad DF foreslår, så er vi værre. Kom så, ikke? I 2017, der stoppede man den ordning, der havde været indtil da, hvor alle, der ville bygge en ny svinestal eller en ny kvægestal, kunne få 20% af byggesummen, dog maksimalt 7 millioner i direkte tilskud. Den stoppede man i 2017, den genoplevede man i 2020. Og afsat 85 millioner i en pulje, så viste det sig, at der var meget stor interesse. Og så fandt han nogle flere penge. Så i virkeligheden blev der afsat 500 millioner. Så i 2020 blev der givet 250 millioner til nye svinestal og 250 millioner til nye kvæster af regeringen. Og det er jo fuldstændig modstrid med en tanke om, at man ligesom skulle begrænse produktionen. Det er jo virkelig en støtte til at øge produktionen, endnu flere svin. Og det er derfor, det er interessant, det at Valdør, han nu kommer og siger, at de ikke vil have flere svin. Men at de vil koncentrere sig om at få mere ud af dem, de har. Det er jo fuldstændig modsat, hvad svineproducenterne selv siger, og hvad regeringen siger. Regeringen har til synligheden ikke nogen landbrugspolitik andet end, at uanset hvad landbruget beder om, så skal de få et skat og lidt ekstra, fordi de vil have deres stemmer. Og noget tyder på, det virker. Prøv at se på Venstre. Men der er jo ikke ret mange venstrestemmer at se. Nej, du skal jo ikke undervurdere hele det side omkring landbruget ude på landet. Smeden, elektrikeren, foderstoffen, vognmanden. Jo, altså hvis du kan få skabt en stemning, jeg bor selv på landet, hvis du kan få skabt en stemning om, at hvis landbruget lukker ned, så bliver vi alle sammen arbejdsløse. Ikke? Noget i den retning. Så rykker vi jo sammen og siger, jamen, så må vi sgu hellere holde fast. Ikke? Men der er jo ikke ret mange rundt om. Altså, i alle mulige små landsbyer, der er jo ingen spil, der er ingen, der... Hver eneste lokalsamfund har der en smed i dag. Ja, et eller andet. I gamle havde de 10, det er rigtigt. Ja. Der er stadig en. Hvordan ja. Skulle de ellers få lært deres ting? Ja. Det er færdigt, altså. Ja. Det er der meget mere. Nej, men jeg kommer tilbage senere. Nu lader vi lige sige noget, og så der går bag. Ja, for jeg synes, lige pludselig kører det på kryds og tværs. Jeg vil godt tage fat i, om... Jeg har hørt om, at det kan man jo se på mælkekartonerne, at den sted som Tise, det så går godt nok køer. Men de vil prøve at sætte sig for nu, at de vil producere deres egne proteiner med hestebønner og ærter, i stedet for at købe soja. Er der også ristede producenter, der har sådan planer? Ikke hvad jeg har hørt om. Så nej, man kunne godt forestille sig, at nogle af de økologiske kunne finde på det. Muligvis. De vil sådan mere gå efter økologisk soja. Ja. Men hestebønder bruger det fint i Danmark. Ja, ja, ja. Vi har dem der i nyttehaven. Ja, ja. Spis dem. Nej. Men nu altså, er der næsten ingen økologiske svineproducenter. Altså, det er noget nej, det ved det er jo så det ikke. Altså, det er jo nærmest umuligt at købe noget ordentligt økologisk kød i større supermarked. Så skal man ud på små steder, og de bliver pludselig købt op. Når man har fundet et godt sted. Hvis du kendte hinanden, så kunne du købe en halv gris af mig. Så meget svinekød spiser vi ikke. Vi spiser faktisk ikke så meget gris. Men jeg synes jo selvfølgelig, noget af det, jeg savner i, og det kunne man jo godt forestille sig, at man kunne bruge landbrugsjord til, hvis ikke det skulle bruges til grisefoder, det er at lave nogle gode kvalitetsgrøntsager til os selv. Det er også svært at købe danske økologiske grøntsager, som er i sæson. Der skal man nogle gange ud på gårde i området, gårdbutikker, for at få det svært at købe i Konsum. Er det fordi, det forsvinder ud af restauranter og alle mulige andre køber det op? Det kan jo være svært for
små producenter og lave det der altså, arbejde, det handler om at få det afsat. Ja, det er da interessant, synes jeg, at de små producenter, vi har nogle stykker nede ved os, Ole Nørbys grøntsager for eksempel, den må I endelig ikke køre forbi, og Klippingegården og Engelsvang. Der er faktisk en del nede på min egen. Jeg bor på Stævns, det er 60 km fra København. Men de har, når du skal ikke blive med at snakke, fordi så kan jeg ikke svare. De har det til fælles, at de alle sammen har nogle store kunder inde i København, og det er typisk restaurant. Ja, det er okay. De sælger også i deres gårdbutik til os andre, ikke? Men de har så god en kvalitet, det er det, jeg ville sige med det, at de er efterspurgt som leverandører til restauranter. Ikke? Og det fortæller jo, at du kan godt have et godt liv og have en god indtjening ved at lave kvalitetskoncerter. Det er jo det, jeg synes især, der er det særlige. Og i hvert fald de to af dem, det er sådan en rigtig familieforetagende, hvor tre generationer arbejder. Det er jo så smukt, ikke? Og så er det den gamle, der kører ind hver torsdag til grøntårnen med grøntsagerne, og så er det Ole, hans kone, der er i drivhusen. Altså det er smager meget sådan til den lidt romantiske drøm, mange af os har om, hvordan livet bør være derude, ikke? Så det, ja, men altså på et eller andet tidspunkt har vi jo lukket alle drivhusene i Storkøbenhavns område, ikke? I kan se, at de står som ruiner, og så kører vi tingene fra Holland og fra Spanien, ikke? Og det er jo fordi, vi er blevet udkonkurreret, men det er jo selvfølgelig også fordi, vi ikke har koncentreret os om det. Altså, det er jo ikke der, Axelborg har lagt sin vægt. Det er været de store boldproduktioner. Ja. Jeg har en ting til. Ja. Noget af det, jeg var inde på, inden vi startede. De der marginale landbrugsjord, man snakker om at nedlægge, har du nogle gode bud på, hvordan man gør det bedst i forhold til, at det giver en klimagevinst, men også i forhold til, at vi får noget værdifuld natur ud af. Ja, altså siden 80'erne har vi i Danmark gennemført mere end 200 af de såkaldte vandmiljøplansprojekter. Det vil sige gamle inddæmninger, udtørrede søer og generelt lavt liggende områder bliver sat under vand. I mere end 200 tilfælde. Og det giver på det med det samme. Der går ikke meget mere end et par timer, så er de første fugle der. Mm-hmm. Og de første par år er de der områder fuldstændig fantastiske. Så sætter det sig lidt og bliver mindre interessant. Men altså, det har vi en rigtig god erfaring. For noget af det fornemmeste, det er for eksempel Filsø i Vestjylland, som blev udtørret under 2. verdenskrig med statsstøtte, ikke? Og som i dag er genskabt som sø på 900 hektar. Det er jo fuldstændig fantastisk. Nu kommer den der op i Nordsjælland, Søborg Sø, den er vedtaget nu, det er en sø på 600 hektar, det bliver også fuldstændig bedårende. Så det kan vi, og det har vi gjort. Og lige snart du lægger vand på, så lægger du jo låg på afgasningen, ikke? Det kniver jo mere med det, man kunne kalde den altså terrestriske, den landbaserede natur. Det er ikke helt så nemt som os. Det er nemt nok at sætte vand på, og så lad det bare køre, så det finder du ud af, ikke? Men hvordan laver man en landbrugsmark om til et overdrev? Eller til bare noget, der ligger? Og det er noget, hver landmand ved. Det kan man ikke, fordi det bliver noget forfærdeligt noget med tisler, og jeg skal komme efter jer. Ikke? Hvis I tager ud i Hedeland, som er det der trekantsområde, der ligger mellem, vi kender det, ikke? Det er stort, over 2.000 hektar. Og det er jo et gammelt råstofindvindingsområde på en hedeslette. Og inden faktisk var der en hede i husene, for eksempel. Ikke? Der var en hede derude engang, som så København har gravet væk for at skaffe råstoffer til alle de her byggeri og alle vejene. Men der besluttede man de fire kommuner der, tre kommuner, som det ligger, som deler om området dengang, der besluttede de at lade en landskabsarkitekt stå for genskabelsen eller genetableringen af området i takt med, at entreprenøren rykkede ud. Og han har nogle meget pædagogiske arealer derude. Han har nogle arealer, hvor han accepterede, at entreprenørerne kørte fyldjord ind og smed i dynger, ikke? Og så har han nogle områder, hvor han nåede at stoppe dem, så de ikke fyldte jord på. Altså, og lovgivningsmæssigt var det sådan i mange år, når du gravede råstoffer, så skulle du tage overjorden af, lægge den til side, og så skulle du grave dit rald og dine sten, eller hvad det nu var,
Og når du ligesom var færdig med gruskraven, der ikke var mere at komme efter, så skulle du retablere det, det vil sige, du skulle lægge jorden på igen. Mm. Det er jo ud fra sådan en landbrugsmæssig tankegang, at så kan det så dyrkes igen. Han har sådan nogle arealer, hvor han forhindrede, at de lagde jorden på igen. Det vil sige, at han har faktisk en stor sø og sådan en skrå bakke, der nærmest ligger som om det var istiden. Altså den mest jomfruelige jord, han er nede 28 meter, ikke? Der aldrig nogensinde har set et gram fosfor eller et gram kvælstof, altså ud af det nu falder ned, men altså aldrig er blevet gødsket. Mm. Og der får du jo sådan en helt anden natur. Hvis I tør stoppe ude på Peberholm og lige kigge omkring, så kan I se noget af det samme derude. Det er jo oppumpet sand, også uden næringsstoffer. Og tilgroningen sker meget langsomt, og det der er derude, er noget helt andet end det, der normalt ville være. Mm. Det vil sige, at det er ret svært at lave natur ud af landbrugsjord, fordi landbrugsjorden er så beriget med næringsstoffer. Så kan man eksperimentere med dybdepløjning, det vil sige, at man vender jorden, så overjorden bliver lagt ned i 90 cm dybde, og det der er dernede bliver taget op. Det kan give noget, altså hvor man dæmmer på den der næringspåvirkning. Men det generelle er jo altså i et land som vores, at det vi savner og det der forsvinder, det er jo alt det, som ikke tåler mere. Ikke? Alle de små planter. Ikke? Fordi brændnælderne står jo sådan her, ikke? Tislerne og vildkørv, eller hvad det nu er, ikke? Og skygger og gør ved. Så det er ikke nemt, men der eksperimenterer selvfølgelig med det. Det, som er det umiddelbare, som man også ser, altså ske, er jo så, at hvis ikke man laver et vådområde, så laver man skovrejsning. Og det er jo heller ikke så dumt, der især ikke, hvis man begynder at tænke lidt mere over, hvad for en slags skov er, når vi skal lave. Ikke? Og sådan som de render rundt derude, og ikke ved Pines vandrestien, hvis vi ligesom skal regne med, at det skal være sådan fremover, så skal vi sgu da have lavet nogle flere skove. Skal vi da? Og så skal de være smarte, de skal være sjove, de skal være oplevelseskove, de skal ikke være sådan nogle træskove, vel? Altså, der er bare lavet for at lave tømmer. Der skal man jo designe, ligesom Vestskoven for eksempel, Guds gave til menneskeheden, ja, der var en skovhed, der så det. Undskyld. Det var deroppe, ikke? Vestskoven er en god ting. Ja. Jeg har to ting. Nu er det der med landbruget, turisme og omkring svineproduktion. Så er jeg, og når jeg snakker med andre folk, der er et af deres bedste argumenter, det er at sige, ja, men hvis vi ikke gør det, så bliver det produceret nogle steder, hvor det er meget mere klimabelastende. Det vil jeg godt høre, hvad du sagde til. En anden ting er, at hvis man kører rundt i Danmark, så er det jo ufatteligt svært at se svin. Altså, og Trangian vil lave 42 millioner, så er det jo ikke fantastisk. Men en sjældent gang kan man ved tilfælde komme cyklen, og så er der godt at putte nogle svin rundt der, så jeg har det vældig godt. Ikke? Og det har ført mig lige til den tankegang, at hele den måde, vi har svineproduktion på, egentlig er, hvad vi kalder sådan en kulturel dyremishandling. Forstået på den måde, at men om et eller andet antal år kigger tilbage, så vil man sige, det var ikke så godt det der, den måde vi behandlede dyr på, ligesom ikke var så godt, vi havde elefanter gående rundt i små buer i en zoologisk have og sådan noget. Så hvis man går den vej, så kan man sige, at hvis man skal dyrke svin, så skal de have en vis mængde fri areal. Vil det ligesom, vil du tænke, ja, det vil da reducere mængden og ændre på mange ting, eller vil det bare gøre ingenting? Det ville jo være fuldstændig umuligt at producere 42 millioner svin om året, hvis de skulle gå frit. Det behøver jeg ikke understrege, vel? Så det ligger det i det. Men det, der er sket, er jo, at man har industrialiseret den kødproduktion. Det vil sige, at man har reduceret de her dyr fra at være dyr til at være produktionsenheder. Og man taler også om dem på den måde, og man behandler dem på den måde, ikke? Altså meget lidenskabsløst. Og det er vel også nødvendigt, fordi der er så meget lidelse forbundet. Altså dyrene har, de lider, det er helt åbenlyst. De har der pommeren til. Altså sådan en sol, der står i en fareboks, når den hyler, når den skriner, den gør en ved, ikke? Så det er jo en god ting at putte der vejen. Også fordi de fleste almindelige og normale mennesker, de bliver slået med rædsel, hvis de fik lov at komme ind og se og lugte og høre, hvad der foregår i sådan en stald, ikke? Læg mærke til, at alle medarbejdere, de går med høreværn, ofte med radio i, ikke? Og det er der ikke noget til. Men altså, det er jo kørt af sporet på samme måde som det med minkene kørt af sporet. Det vil sige, de som tjener penge på det her, og som har været i stand til ligesom at opbejde sådan en følelsesløs eller en følelseskulde over for dyrene,
altså reducere dem til at være ingenting nærmest andet end produktionsenhed. Det er jo så dem, der har ført det store ord. Altså, jeg tror personligt, at det bliver en zoonose, altså en svinebåret sygdom, som springer til mennesker, der for alvor kan gøre noget ved det her. Prøv nu at forestille jer. Hvis vi tager sådan en svineinfluenza-virus og slipper den løs i en svinestald, svinene har den, så vil den jo lynhurtigt smitte alle de andre svin, fordi de står så tæt op og ned hinanden, og de går ikke med mundbind. Nej. Så sender vi en ukrainer ind, som har influenza, altså min influenza, og han eller hun smitter så svinene. Sådan så svinene inde i den her fabrik får både den humane influenza-virus og svineinfluenza-virus. Og de to knalder sammen, og der kommer en tredje ud af det. En variant, en mutant, den kolumbianske, den sydafrikanske, den britiske, ikke? Ligesom med corona. Og hvis den er grim og springer tilbage til ukrainerne eller til en anden, og vedkommende går ud og spreder den. Det er det, der er den store frygt. Mm. Og en af vores førende virologer, Lars Erik Larsen inden for KU, han har givet et par interviews omkring det her, hvilket er helt, helt exceptionelt, at han i Berlingeren har sagt, at vi sidder på en tikkende smittebombe. Så nu siger professoren sjældent, men han har virkelig tabt tålmodigheden, fordi der er ingen, der gør noget ved det. Når jeg så spørger ham, eller andre spørger ham, jamen Lars, hvad skal vi gøre? Så siger han, der er ingen vej udenom. Vi er nødt til at sektionere fabrikkerne, det vil sige dele dem op i mindre enheder, sådan så vi kan gribe ind over for de afdelinger, hvor der bliver smitte. Altså, der kan jo stå op til 5.000 søer i et dybest set et lokale. Og det er jo klart, at hvis der først råder en virus ind der, så og bliver de lynhurtigt smittet alle sammen. Så vi er nødt til at dele det op i små enheder. Når jeg siger, hvad er små enheder? Ja, 100, siger han så. Prøv at sige det til en svineproducent, ikke? Er du skør, siger de så, ikke? Men han har jo fuldstændig ret, fordi det er ligesom at kaste med terninger, kan man sige. Jo flere gange du kaster med terningerne, jo større chance for, at du får en sekser. Og når du smider en virus ind i en svinestal med 5.000 søer, ikke, så får du sådan set 5.000 terningkast, kan man sige, når de så smitter hinanden. Og hvis det så er en ukrainer oven i købet, der lige giver den en gang menneskes influenza, så har vi balladen. Og som jeg nævnte indledningsvis, så er den første patient konstateret i Danmark i januar i år. Og hvad var det andet spørgsmål? Jo, det der landbrugsargument om, at ja, er der bedre vildproduktion, ja, fordi... Altså for det første er det ikke rigtigt. Forstået på den måde, at de få undersøgelser, der er lavet, placerer Danmark i den gode halvdel, men ikke i toppen. Svenskerne for eksempel er bedre end os. Der er et par stykker mere. Men altså, vi er bedre til at lave klyngebomber end alle andre, så skal vi ikke lave klyngebomberne. Jeg mener, det er en fuldstændig mærkelig måde at argumentere på. Også som om, at man argumenterer som om, at behovet for svinekød er noget ufravigeligt, noget der skal opfyldes. Ikke? Hvor jeg vil mene, det øjeblik for eksempel, vi holdt op med at lave svinekød i Danmark, så vil produktionen muligvis stige i nogle andre lande, men ikke tilnærmelsesvis med den samme mængde, som vi har lavet. Fordi, som jeg nævnte, vi har hele tiden overskud af svinekød, i øjeblikket 114% i forhold til efterspørgselen. Ikke? Der bliver hele tiden lavet ordninger for at komme af med det. Så kommer man så være en lille smule modbydelig at sige, hvad biler I er egentlig ind og går og siger sådan noget, fordi hvem er det, der laver svinekødet i Polen? Er det danskere? Hvem er det, der laver svinekødet i Ungarn, i Ukraine? Altså, det er danskere, det er danskere, det er danskere. Og vi siger, at de ringer til den her. Nej, vel. Alle i EU arbejder under de samme betingelser, altså den samme miljølovgivning for eksempel. Så i princippet bør det være det samme. Ikke? Så kan du selvfølgelig sige, hvis det så er... Selvfølgelig er der en pointe i det, vil forstå, men det hænger ikke sammen på den måde, at hvis danskerne holder op med det, så vil nogle andre producere det. Og det gør det ikke, fordi Kina for eksempel har lige nu indgået en aftale med regeringen i Argentina om at finansiere en fordobling af svineproduktionen i Argentina. Hvor vi har 13 millioner stående søer,
eller stående svin i Danmark. Altså det, der er 13 millioner, når man tæller dem på en dag. Ikke? Der har Argentina 8, men den dobler de nu op til 16. Og det giver jo en helt anden, altså I kan godt høre, det forvrider jo billedet. Det gør den der påstand om, at hvis ikke vi laver det, så bliver det lavet et andet sted. Det er ikke sådan, det hænger sammen. Jeg troede også, du ville sige den der med, at hvad siger den så selv? Hvad skal de stakkels mennesker ude i verden, der sulte at leve af, hvis vi holder op med at leve af det? Du er klar over det. Det er din skyld, at de går sulte i seng nede i Afrika. Hva? Så kan de jo godt finde på at sige. Og det er jo, når forbandet slutter. Altså, de mennesker, der sulter i verden i dag, er helt hovedsageligt muslimer. Og de spiser som bekendt ikke svin. Det er den ene del af det. Den anden del er, at der er, vi sejler i kød, vi sejler i mad i verden. Det har intet at gøre med, at der mangler mad. Tværtimod. Altså, vi smider en tredjedel af alt mad ud. Ikke? Næh, det er jo fordelingen af mad. Ikke? Og den kan du ikke lave om på ved at producere noget mere. Det sidste er så, og det er den store glædelige nyhed, også for os som bedsteforældre. Så FN's prognose for verdensbefolkningens udvikling, den blev aflyst. Det blev i oktober sidste år, i et stort studie i Lancet. Så i stedet for at lande på de der 10 millioner i 2050 og 11 milliarder i 2100, så topper verdensbefolkningen i 65 med 9,8, men falder til 8,8 i 2100. Så for de 7,8 vi er nu milliarder, så i løbet af de næste 70 år, så vokser vi altså kun med 1 milliard. Og det er jo til at håndtere. Det er så alvorligt, at Kina nu har ophævet tobørnspolitikken. Ja. Alex, har du noget på det? Nej, der er ikke nogen online, der har bedt om ordet. Men jeg har selv bedt om ordet, og så Anne Beth har også bedt om ordet. Men hvis jeg må komme først, nu kan jeg ikke lige komme forbi her. Men jeg har to ting. Det ene, det er det der med regeringen. Det vil sige, at det du egentlig siger, det er, at regeringen, Mette Frederiksen, vil godt bilde folk ind, at vi stadigvæk er landbrugsland, et idyllisk landbrugsland, fordi hvis det lykkedes, og man samtidig støtter landbruget, så kan man vinde næste valg. Det er sådan en grundtanke. Ja, det er så det ene. Næste kommunalvalg måske. Og kommunalvalget, ja. Det er grundtanken i deres strategi omkring landbruget, og dermed skider de højt og flot på klimaet, som de også gør i mange andre sammenhænge. Nå, det andet, jeg vil sige, det er, nu fremhæver du Holland, og fremhæver, at det, vi skal i Danmark, det er at producere højværdiprodukter, som det jo hedder med et fint ord. Men hvis man så kigger på den hollandske landbrugsproduktion, så er den jo ikke særlig klimavenlig overhovedet, tværtimod. Den er, så vidt jeg har læst mig til, relativt mere klimasvinende end den danske. Blandt andet fordi, at meget af de produkter, de bruger, de dyrker, det er drivhusprodukter med fossil energi, og selv hvis de gik over til vedvarende energi, det er lidt svært i drivhuset, men det kan måske lade sig gøre, ikke? Så vil det alligevel være problematisk i forhold til klimaet. Så hvordan skulle man lægge det danske landbrug op til højværdiprodukter, uden at der også kom et klimasvineri ud af det? Det var som et spørgsmål. Men det, vi kan måske lige tage Anne Beth også. Så kan jeg ikke huske det. Nå, okay. Men det er også en anden folk. Ja, okay. Men så er det bagefter. Jeg har læst den samme artikel, som rent faktisk er baseret på et interview med en hollandsk miljøaktivist. Ja. Jeg kender godt dine kilder. Ja. Jeg er ikke den, der skal stå hverken og forsvare eller forklare, hvad de gør i Holland. Det eneste, jeg vil med det eksempel, det er at påpege, at der er altså nogen inden for EU, siger under de samme regler og systemer, som vi er i stand til at tjene 7 gange så meget på at dyrke et areal, der er en femtedel mindre end vores. Og medmindre man er virkelig verdensfjern, så synes jeg sådan et tal, det gør indtryk. Så er du fuldstændig ret i, Alex, man er nødt til så at se på den måde, de så gør det på. Og der er jeg ikke den, der kan dømme. Det er jeg virkelig ikke. Det vedkommende, der har skrevet den artikel, mener hun var i stand til at dømme, og det gjorde hun da med hård hånd, men altså, det kan jeg ikke,
Altså, jeg kender jo hollænderne, jeg har været meget i Holland, og de er sgu da lige så rå, som vi er med miljøer, til de der efter bønderne. Og det, som har slået mig, det er, at de har langt flere naturarealer, end vi har, til trods for, at de har en befolkning, der er tre gange så stor. Ikke? Og det er så fordi, de har relativt mindre landbrugsland. Og jeg synes da, kan vi ikke være enige om, at flæsk og mælk, det hører sgu da fortiden til. Der var en gang, det var altid så skide smart, ikke? Men det er da ikke noget at leve af i et moderne land. Hva? Flæsk til 8,5 kroner kilo. Ja. Jeg vil gerne vende tilbage til det spørgsmål, det du spurgte os. Hvad gør I i forhold til børnebørnene? Ja. Det vil jeg gerne spørge to spørgsmål. Det ene spørgsmål, hvad tanker har du om, hvad man kan gøre, det er den ene ting, eller vi kan gøre, og så det næste, forestiller du dig, at man kan have et fag i skolen, der hedder klimafag, og vil regeringen jo støtte det. Vil det være noget, man kunne have? Altså faget klima omkring klima i folkeskolen? De to ting. Det første spørgsmål kan du sammen svare på selv, det kan jo alle sammen, der er børn eller børn, hvor de ved udmærket godt, hvad der skal til, nemlig at I gør det, I siger. Altså det synes jeg, det er noget af det, børn skrabes til at gennemskue, hvis man er hyklerisk. Vi må ikke spise alt det kød, og så tager man ordentligt bøf. Det er børn gode til at se med det samme. Så dybest set, så skal man gøre, hvad man siger med dem. Hvis man synes, at det er, at de skal ligesom lære, at det er forurenet at køre i bil, så skal man sgu tage bussen, ikke? Eller man skal cykle. Men det kan I jo selv, altså I ved det jo godt. Ja. Maden, synes jeg, er det bedste sted. Det vil sige, gør sig umage med at lave noget lækker mad til børn og til en selv, som man kan forsvare. Altså som er lavet på nogle råvarer, som man kan stå indenfor. Lære dem, at klima, dyrevelfærd og kvalitet, de tre ting skal gå hånd i hånd med det, vi spiser. Du kan godt spise kød, men du skal spise noget ordentligt kød for nogle dyr, der bliver behandlet ordentligt. Og du skal lade være med at spise så meget. Sådan så kød, det bliver en delikatesse. Der er sket det fuldstændig vanvittigt dernede, hvor jeg bor. Jeg bor i en lille bitte landsby med 13 huse. Ikke? Og Knud døde for nogle 10 år siden hen på hjørnet, blev købt for 3 år siden af to svenskere. Lån par. Hun er indretningsarkitekt, og han er sådan en sød, alt mulig mand, der gør alt, hvad hun siger. De har indrettet den her gamle, fine gård som en bed and breakfast. Den hedder Normans. Og så har de hyret en af kokkene inden for relæ. Okay. Skot. Og så serverer de altså noget guddommelig mad til en fornuftig pris. Scott er gift med Fanny, som er svensk-polsk, for det skal være, han er selv australier. Og Fanny, hun er uddannet sommelier. Så man får altså også en vin til, der er ved at drikke. Og så går man derover og bestiller selvfølgelig, vi alle sammen vil over spise, fordi man skal også se, hvad det er. Hvor siger du det lukket? Tostrum. The Normans. Så går man over og spiser, og de er smad og søde, og det er fantastisk indre. Jeg kan slet ikke beskrive det, ligesom at være på Bali, eller gode af, man tænker, hvad der sker? Altså. Nå, så får man 7 retter mad. Og det er først den sidste ret, der er kød. Og dengang, første gang vi var der var det svinenakke. Noget, han havde købt på Fyn, hos en bindegal svineproducent, økologisk, der har den idé, at dyrene skal skydes ud på marken, så de overhovedet ikke når at opdage, at de bliver skudt. Man også har den idé, at kød må ikke fryses. Det skal hænge, og så skal det bruges. Ikke? Scott, han er rigtig sød, fordi vi har lært mig rigtig meget godt at kende, fordi vi har et ekstra hus, der hvor vi bor, som de låner de sommer, mens de gik og skulle finde et at købe selv. Så vi har været meget sammen. Ikke? Scott, han har den ambition, at han vil gerne lave kvalitetsmad af råvarer, som han selv har produceret. Nå, tænker man, det er også godt af noget. Han bager selvfølgelig alt brød selv. Smad er god til at bage brød. Han laver også smør selv. Han laver osten selv. Han laver pølserne selv. Alle grøntsagerne dyrker han selv nede i haven. Han har en ordentlig have. Han realiserer i virkeligheden et meget, meget smukt program, ikke?
helt udramatisk. Han er overhovedet ikke den, der taler om det, eller missionerer, eller noget som helst. For ham er det bare sådan fagligt enormt fascinerende at gøre det, også fordi så ved han, hvad det er, han laver. Altså, noget i den retning kan man jo godt lave med sine børn og sine børnebørn. Så, ja, sådan, det kan man. Er det ikke et rimeligt svar? Men, jamen, det er meget godt svar, men jeg har forestillet mig også noget omkring, altså, vi har jo tænkt også i børnebørn, men vi har kun nået til tanken omkring en cykeltur. Men hvordan, som sådan en af nogle bedsteforældre i aktion, skulle man kontakte skoler, eller er der et eller andet, man kan røre ved? Det var det, jeg sådan gik og tænkte på. Men i skolerne, der lærer lærerne jo det, og snakker med børnene om det. Altså, jeg er ikke god at spørge om, fordi jeg har sådan en underlig negativ holdning til det der med børn og klima. Jeg mener ikke, at børnene skal redde klimaet. Jeg mener, det skal vi. Ja. Og det er derfor, jeg siger eksempel. Gør det rigtigt. Gør det, du siger med dem. Du kan godt henvende til skolen, og så gør den påvirkning på skolen, at skolen gør det, man skal. Men det er ikke noget, man skal begynde at lære børn på anden måde end ved eksempel. Altså ved, at man gør sådan her. Ikke? Altså, det værste er jo nærmest, hvis du har en rigtig grim skole, sådan klimamæssigt, der prædiker løs om alt det, man bør gøre. Altså det gennemskuer børn jo ret hurtigt. Far, du sagde, at det er noget griseri at ligge og køre i bil, bare fordi man skal en kort tur. Hvorfor tog du så ikke cyklen? Ja, den er jo svær at svare på, ikke? Men det går nok. Børn skal lov at være børn, ikke? Jamen, meget, meget langt hen ad vejen, ikke? Så kan man lege med dem. Men fremfor alt, altså, hvad er det, du siger? Og hvis ikke du kan det, så lad være med at sige noget. Yes. Ja. Altså, jeg tænkte på sådan nu i forhold til mink-sagen og alt det her. Kan det sådan ligesom bane vejen for, at man faktisk ret hurtigt nedlægge et erhverv, man ikke synes skal være der, hvor det er, og skal være som det er? Ja. Kan du få noget indflydelse på, man tænker? Nej. Det er bare, der er skåret i vildt med det. Det kommer jo til at klæbe til Mette Frederiksen i evig tid, og hun gav dem 19 milliarder kroner. Nu har de brugt en halv milliard på at grave minkene op igen. De har udtaget stævning mod staten. Hvad siger der? Det er ikke sjovt, det her. De vil sagsøge staten for at få erstatning, hvis ikke de får lov at have mink igen. Efter at have fået 19 milliarder. Ja. Jamen, altså, hun har åbnet en ladeport for de mest groteske krav, ikke? Det der med minkene. Allerede i april kom der meddelelse fra Holland om, at mennesker smitter mink, og mink smitter mennesker. Og så slog de deres mink. Hvad skete der i Danmark? Ikke skete. Så nåede vi ind i juni. Der døde der rent faktisk 3 plejehjembeboere på Vendelbocenteret i Sindal af mink-corona. Fordi der var en socioassistent, der var gift med en mink-avler. Så slog vi 3 besætninger ihjel. Så stoppede vi. Og der skete et eller andet, som vi ikke ved, hvad er. Men vi håber, at det kommer for en dag. Vi kan have vores anelser, ikke? Men der skete et eller andet, der gjorde, at ministeren pludselig fik kolde fødder. Og lagde en jernring om de eksisterende minkfabrikker. Vi styr på det. Og I ved jo selv, hvordan det gik. Så når vi helt hen i oktober, før han begynder at slå dem ihjel igen, så er det håbløst for sent. Ikke? Der blev ingen forholdsregler. Altså, med den lærer fra Holland, så skulle man med det samme have lukket dansk minkindustri inde. Altså, de mennesker skulle simpelthen have haft udgangsforbud fra dag 1. Og de skulle stille med lyntest og alt muligt, hvis de skulle noget. Altså, det ville jo være det eneste logiske. Men ved I hvad? Det fandt de skud af. Og det var en journalist på Børsen, der fandt ud af det først. Helt frem til midten af oktober, der var der 4 ugentlige afgange med et ungarsk lavprisselskab, der hedder Wizz Air, fra Billund til Rumænien. 4 gange om ugen. Med arbejdskraft til dansk landbrug og dansk byggeri herunder
minkfolk. Og der var ingen, der blev testet for noget som helst. Ingen karantæne, intet. Da de så skulle til at slå dem ihjel for alvor derop, så skulle Mogens Jensen jo bruge nogle folk til det. Så han ringede til Rumænien og bestilte 30 rumæner, der skulle komme op og hjælpe med det. Ikke? De var så dumme, at de tog deres bil og kørte herop. Skulle de aldrig lave. De ville stoppe ved grænsen og blive testet. Og 8 af dem var positive. Så hvad fanden tror I, det er gået til med de mink, der blev smittet op i Nordjylland? Altså, men det er jo så banalt, det her, ikke? Og så uanstændigt. Al arbejdskraft inden for dansk landbrug var fritaget for test. Ja. For det nok ikke nogen indflydelse på noget landbrug. Statens Serum Institut udsendte en pressemeddelelse i U41, som en gang i oktober, ikke? Om at 60% af de positive i Nordjylland, de var smittet med minkvariant. Så du tror, det betyder noget, hvis man havde fået det lukket ned og holdt det under kontrol. Og det døde altså rent faktisk en håndfuld mennesker. Ikke? Men det her er jo ikke sådan den officielle sandhed, vel? Det er jo ikke det her, man går og fortæller. Og Mette har jo stået der med våde øjne, ikke, og grædt over en udbydelig form for landbrug, altså, som langt de fleste mennesker tager afstand fra. Ja, så nej, man kan ikke forestille sig, at man lukker svineindustrien ned. Jeg tror meget mere på, at markedets kræfter skal have lov at folde sig ud her. Men det er jo så en klar forudsætning, at man holder op med at give dem 500 millioner om året i tilskud til nye stater. Helt ærligt, ikke? Jeg var sikkert heller ikke på, at man lukkede det ned. Nej. Men ligesom at man kan sige, at nu har man så lukket et helt erhverv ned, ja, som minkavleren i hvert fald forløb. Ikke? Ja. At man ligesom... Altså ligesom der er nogle ting, der har været corona, ikke? Og pludselig der er råd og penge til en hel masse, ja, som man ellers ikke har kunne få ud. Altså til mange andre ting, sociale tiltag og muligheder. Ikke? Om det kunne smitte lidt af, men tænker, at hvis man kan lukke et erhverv som minkerhvervet ned, så må man også kunne reducere i landbruget, ja, uden Danmark går i stå. Ja, ja. Det er også en mulighed. Den ordning, jeg nævnte tidligere, de har i Holland, og nu har på tredje år PIK, Closure Program. Der reducerer de fra 12 millioner svin ned til 10,5. Og det bruger de heller ikke hvor mange milliarder på. Ikke? Og det fungerer. Er det ikke bare landbrugsstøtten, der skal fjernes? Nej, man får ikke støtte til svin. Man får støtte til jord. Ja. Så, nej, den virker ikke på den måde. Men man kan bruge landdistriktsmidlerne. Ja. Altså hvis du vil fodre hunden med den egen hale, så er det den vej, du skal gå. Ja. Ikke? Ja, det synes jeg er helt oplagt. Kunne man få fingrene i promilleafgiftsfondene, som landmændene selv indbetaler, så er det også en mulighed. Så bliver der en hylen og en skrige, men man kunne da sige, at det var rimeligt. Ikke? Det kunne man godt forestille sig i Danmark, og det har været forsøgt flere gange, men blevet afvist politisk, at man lavede en sådan ordning, hvor staten købte de mest uhensigtsmæssigt beliggende svinefabrikker op. Uhensigtsmæssigt i forhold til mennesker og i forhold til natur. Men det du siger, vil du se, hvis svineinfluenzaen springer ud af fabrikkerne og ud på folk, så vil du se, så kører det, så kører det. Det som vi andre prøver på, det er at få det til at ske før den springer ud. Det er svært. Altså det der med at forebygge, det er vi sgu ikke meget for. Vi vil hellere, ja, bekæmpe, når det er for sent. Ikke? Er der et sidste spørgsmål? Du sidder og hopper. Nej. Nej, jeg er bare socialdemokrat, så jeg skal ikke spørge mere. Nå. Jamen, det skal du ikke være ked af. Nej, og lad mig selv måske smutte min afdeling af med at opfordre jer til selvfølgelig at gå hjem og så skrive et læserbrev til Mette Frederiksen. Og det kan hun ikke være bekendt. Det, en ting er, at hun tager fuglen på os, men hvad med børnene? Sagde hun ikke, hvor børnene er statsminister? Hun lever ikke efter. Kom nu. Men jeg er bange for, det ikke virker, fordi hun er godt nok stålsat. Ja. Og jeg er ret sikker på, den der politiske analyse, jeg leverede før, at det er det. Mm. Og desværre bliver hun jo på kraft. I DF er jo smadret, og Venstre har eddermok med svært ved at finde deres ben. Yes. Ja.
Ja, jeg har jo med Erik Eriksen i gamle dage. Ja. Ja, han var vel også en slags socialdemokrat, ikke? Det var han, ikke? Ja, virkelig. Nej, det var en fyns guldmand, jo. Ja. I ved muligvis, at jeg har skrevet en bog, der hedder Det tabte land. Ja. Som var en enormt stor oplevelse at skrive. Ja. Og som jeg stadigvæk engang læser i selv. Jeg kan ikke lige huske, hvad jeg skrev. Men rent faktisk, så jeg brugte 3 år på det. Og jeg havde al den tid og alle de penge, der skulle bruges. Så jeg havde muligheden for at gå ud af alle mulige tangenter. Også lave research, som aldrig nogensinde blev brugt. Men bare for at være sikker på, at jeg nu også vidste, hvad jeg snakkede om. Og der er det altså interessant, at op igennem det 20. århundrede, der viser det sig, at i de perioder, hvor vi har en socialdemokratisk landbrugsminister, der har landbruget det bedst. Nej, det lyder ikke godt. Nej, men det er rigtigt, der har de flest fordele. Og jeg tror, det er det helt banale, at man fra socialdemokraternes side altid besøger at købe dem. Ja, det tror jeg også. Ligesom vi oplever det nu, med alle de støtteordninger, de får. Altså sidste år var det år, hvor dansk landbrug tjente flere penge end nogensinde i de sidste 30 år. Og alligevel får de 500 millioner til nye stalle. Det giver ingen mening, sådan retfærdighedsmæssigt. Mogens Jensen skrev en kronik i Politikken i september sidste år. Det var fuldstændig forfærdeligt at læse. Hvor han aflivede myten om, at Socialdemokratiet og landbruget var fjender. Tværtimod er det os, der sammen har bygget Danmark. Det er, hvad skriver han? Og det falder også i tråd med, at der er længere en opgavebeskrivelse om, at nu stjæler vi altså bønderne fra venstre. Ikke? Ja, det er sådan, at landmænd selv krummer tær, når de læser sådan noget. Altså, helt ærligt, vi er altså ikke socialdemokrater. Vel? Men der streger vi dem også i Erik Eriksen, at der er nogle fantastiske historier. En af de mest interessante, det kan jeg godt fortælle i en kreds, som jeg har, fordi de fleste er jo så gamle, vi har fælles erindring med mig. At på et tidspunkt har vi en landbrugsminister fra Vestjylland, Niels Søndergaard, Jens Søndergaard. Ham, der sidenhen bliver dømt til at betale 4 DR-journalister en krone i erstatning, fordi han har kaldt dem røde lejesvinde. Tilbage i 1968. En fantastisk historie. Men han var altså landbrugsminister i 50'erne. Og han fik i 53 gennemtrumpet en ny udvidelse af landvindingsloven, der gav landbrugsministeren bemyndigelse til at igangsætte landvindingsprojekter på søterritoriet. Uden at spørge nogen. Altså, hvis han syntes det, så kunne han gøre det. Store planer. Hedeselskabet står selvfølgelig i kulissen og presser på. Det er dem, der vil. Og nu skal Danmark virkelig blum, blum, blum. Ikke? Og loven bliver vedtaget. Og det sker i kølvandet på tronfølgeloven. Og har noget med det at gøre. Der var simpelthen ikke nogen, der opdagede. Hvad fanden sker der nu? Ikke? Fordi alle snakker om det med tronfølgeloven. For 53. Nå, så får han den lov. Den er jo ikke meget bevendt, hvis ikke han har nogen penge. Altså, der skal budget til, ikke? Så han må ind til finansministeren. Og kan I huske, hvad han er nu? Nej, det er før. Torkel Livrem. Ikke nævnt med Livrem. Og Torkel Livrem, som jo også var en slags venstremand, men viste sig sidenhen at være en radikal, og viste sig virkelig at være en socialdemokrat. Han kiggede bare koldt på den her bondemand fra Vestjylland, inden der missionsvalg, det der, ikke? Sit sorte vadmiddelstøj. Og så sagde han, nej. Nå. For en krone. Jeg tror ikke, det der. Og han var den første, sådan, der tog at sige det, og havde det der klarsyn af inddæmningsprojekter på søtsætter, det kan aldrig nogensinde blive en god forretning. Og det er så også derfor, de vil have statsdækskrivet til det, ikke? At det er i sin egen ret. Alle de her søudtøringer, alle det der aldrig kunne svare sig. Filsø fik 50 millioner under krigen, ikke? Altså, ellers var det ikke blevet lavet. Så han sagde nej, og det gjorde han 3 gange i streg. Og så gik årene, så kom vi hen imod slutningen af 50'erne, vi begyndte at blive moderne, og alt det der landbrug, var lige, ikke? Vi ville industri og sådan, ikke? Hvorfor fortæller jeg det? Det var det, du sagde, Erik Eriksen. Og det var ham, der underskrev tronfølgeloven. Lige et lille kort spørgsmål for krisen.
Ja, jeg søger den på, når jeg kommer hjem. Ja, for du er meget bestemt sted. Ja, den skal nemlig knives igen. Jeg tænker, at jeg skulle klikke den der, hvor jeg mener, de gør det. Jeg har faktisk været udsat for, der var en dame, der ville gøre det. Du er så jo heller ikke. Nej, ikke rigtig. Så vil jeg. Godt nok. Godt med det. Er min rolle udspillet? Ja, ja. Jeg synes, de skal tage det. Ja. Det er meget sikkert. Jeg lader den der ligge, så kan vi bare bestille bogen. Ja. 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 Nu smutte du lidt før til at starte med, hvad vi er for nogen her i Bedsteforældrenes Klimaaktion. Og det er sådan set det, er sådan set det næste punkt på dagsordenen, hvor både til jer, der sidder og jer, der er med online, så skulle jeg fortælle lidt om, hvad vi laver. Det er ikke, fordi jeg ikke vil høre det, men jeg har lige en time hjem, og du skal også have det. Det er orden. Det er orden. Så sender jeg noget til dig. Helt velkommen til dig. Du må hilse dine små krisepasser. Men gør nu det der med børnebørn. Jamen altså, det miljø, og jeg bevæger mig i, der er det almindelige tankegang. Ja, godt. Ikke, så skal jeg jo helt sikkert. Det er jo bare en udbrede. Nej, nej. Og det er det godt. I en anden måde. Ja, tak. Okay. Men altså, nu er der jo flere af jer, der er i Bedsteforældrenes Klimaaktion, og nogle af jer måske ikke, men meningen var, at vi skulle snakke lidt om, hvad Bedsteforældrenes Klimaaktion er. Jer, der er med online, kan jo også høre med stadigvæk, hvis I vil. Men Bedsteforældrenes Klimaaktion er startet, fordi vi er bekymrede for kommende generationers fremtid og ønsker at sikre den. Klimaforskningen peger på, at det haster voldsomt, fordi vi er i vidne til en menneskeskabt påvirkning af jordens klima. Den har betydning for alle økosystemer og livsgrundlag, udviklingsmuligheder og sundhedsmuligheder for alle i hele befolkningen. Vi samler så i Bedsteforældrenes Klimaaktion bedsteforældre og andre plus 50, som vi kalder det, som vil hjælpe med indsatsen mod klimaforandringerne. Vi er en gruppe, som jo har en vis alder og en vis erfaring, og den vil vi godt bidrage med. Vi er politiske, men vi er ikke partipolitiske. Vi vil samarbejde bredt med alle, unge, børn og voksne, foreninger, virksomheder og offentlige instanser, som aktivt går ind for samme sag. Og at bekæmpe klimaudfordringerne, det kræver viden om nytænkning og samarbejde. Og det kræver vilje til handling, meget hurtigt og meget omfattende. Og det handler om vores fælles ansvarlighed. Derfor så gør vi en indsats for at engagere landets borgere, udbrede information og viden, og ikke mindst skabe håb, entusiasme, positiv energi omkring klimaansvarlighed. Vi vil påvirke landets politikere lokalt og på landsplan til handling med konstruktive forslag, ligesom vi vil følge dem og prikke til dem, hvis de glemmer at handle. Meget væsentligt. Så gå hjem og skriv læserbrevet. Vi bruger i dag ressourcer, som om vi havde 4,3 jordkloder. Udgangspunktet for os er, at vi har altså kun én klode. Vi skal ikke bruge flere kloder, flere ressourcer, end kloden kan genskabe. Vi går ind for Paris-aftalens mål om at holde på 1,5 graders opvarmning. Vi vil arbejde for at realisere FN's 17 verdensmål, og for at vi holder os inden for de planetære grænser, som det hedder. Og vi støtter selvfølgelig 70% reduktionsmålet. Vi arbejder også for at standse udvidelsen af arter, og for at jordens biodiversitet igen kan forøges. Vi ved, at klimakrisen og biodiversitetskrisen hænger snævert sammen gennem vores rovdrift på ressourcer. Og vi ser så også endelig den sociale og den grønne indsats som to sider af samme sag, så vi ønsker, at indsatsen i forbindelse med klimaforandringerne kan blive vejen til at skabe en bæredygtig og retfærdig fremtid med fokus på livskvalitet og menneskelig omsorg for kloden og alt levende. Derfor, hvis I ikke er det i forvejen, bliver aktiv i Bedsteforældrenes Klimaaktion. Man kan melde sig ind, hvis I ikke er det i forvejen, både jer, der sidder og jer, der er online. I skriver bare en mail til mig, jer, der er online. Og så kan I deltage i vores aktiviteter, møder, læserbrev, demonstrationer, agitation på gaden og meget mere. Og igen, som jeg var inde på før, læserbrev. Skriv til dine lokale politikere, både i Folketinget og Kommunalbestyrelsen, for at udtrykke bekymringer om klimaet, miljø og biodiversitet. Tak. Det var lidt om os. Og så vil jeg lige slutte udsendelsen her, og så kan vi snakke mere om, hvad vi skal lave i efteråret i Bedsteforældrenes Klimaaktion. Fordi